Velkommen til slangetømmer.dk. Vi har sådan lidt en ekstra udsendelse i dag. Jeg vil fortælle lidt omkring det med at fodre store slanger. Og hvad er store slanger? Det kan være meget individuelt. Men jeg plejer at sige, at når slanger de begynder at blive over 2 meter, så skal man begynde at tænke sig lidt om, når man fodrer, og igen, når man er færdig med at fodre. Og fordi jeg vil lave videoen her i dag, det er selvfølgelig fordi, der er sket en episode med mig i dag. Jeg var ikke helt enig med en af de store tigerpyser. Jeg fodrer altid ude for terrarie, og det gjorde jeg også i dag. Og da den var færdig med at spise, så skal jeg have den tilbage i dens store terrarie. Det er det, der er omme bagved. Og det kan nogle gange være lidt besværligt, fordi de tænker, at jeg er ikke færdig med at spise endnu. Jeg skal altså have noget mere mad. Og sådan var det også i det tilfælde her i dag. Jeg lukker den ene ind i det terrarie her. Så har jeg en stor foderboks, der står her på gulvet. Og det var den, der var kommet herind i. Den havde fået 2 store rotter at spise. Og så skulle den sådan set ikke have mere i dag. Men det synes den skulle. Så da jeg åbner terrariet, jeg har sådan en tang, jeg lige får fat omkring nakken på den, og så kan jeg ellers tage fat omkring der bag ved hovedet, og så kan jeg ellers få den ud, og så lukke den tilbage i terrariet. Men da jeg får fat omkring nakken, så vrider den sig løs med det samme, og omgående så bider den mig, og får fat hernede, forneden på tommeltotten, og så får den ellers hele munden omkring min hånd, og så har den så ellers fat her, op for oven, som I kan se. Og den var ikke interesseret i slip. Den rullede godt omkring min hånd, min arm, og faktisk omkring mit hoved også. I dag der var jeg faktisk helt alene hjemme. Normalt så plejer jeg Helle eller en af ungerne at være hjemme. Men i dag der var jeg faktisk helt alene hjemme. Men ligesom altid, så synes jeg, er god til at bevare roen. Så jeg tog slangen med ud, og så gik jeg faktisk ind i huset, ind i baggangen. Og så begyndte jeg at åbne for vandhanen, og begyndte ellers at fylde vand i munden af den. Og så begyndte den så at slippe. Og så skulle jeg selvfølgelig, da den havde sluppet, så skulle jeg så have slangen tilbage i terrariet. Men i det den slap, så skal jeg også love for, at blodet det slap, fordi at det stod bare ude som sådan et springvand. Og så kan I forestille mig, at jeg skal gå hele vejen igennem huset og så ud i slangerummet igen. Så lignede jo sådan en, at der var blevet slagtet inde i huset. Men den del, den måtte jeg jo tage bagefter. Men sådan så klud nu, bare lige ganske kort lige bagefter, bare lige da jeg vikler omkring. Så lidt blod er der kommet. Og jeg kan også godt se, at den er begyndt at blive blå og få nogle sjove farver og blive lidt øm. Men jeg har snakket med læger om min stivkrampe, den var i orden. Så jeg kom på en penicillinkur, og det er simpelthen på grund af, at nu har den lige tykket i nogle rotter, før at den valgte at tykke i mig. Så bare for en sikkerheds skyld, at der ikke går noget infektion og noget i, så har vi simpelthen valgt, at det lige får en lynhurtig penicillinkur på 3 dage. Slangen kan ikke gå for. Det er ham selv, der har kvejet sig ved ikke at få ordentligt fat i slangen, inden at den kommer tilbage i dens terrarie. Så jeg har ikke noget bad feelings over for den, og det er ikke sådan, at jeg er bange for, at når jeg skal i nærheden af den igen. Men den slange, der havde fat i mig i dag, den var cirka omkring 3,5 meter lang, og så lige omkring det 20 kilo. Og når vi begynder at komme derop, så har de altså nogle kræfter. Det er både bidmæssigt, men også muskelmæssigt, det er, når de vikler sig omkring og begynder at klemme. Og jo mere jeg bevæger min hånd og arm, jo mere prøver de at klemme til. Så jo mere man kan bevare roen, jo bedre er det, for på et tidspunkt så slipper de automatisk. Men den her, den havde virkelig fat, og jeg kunne mærke, at jeg var inde og havde fat i, du ved, knoglen, for der er altså ikke meget fedt muskler herude omkring fingeren, så den gjorde nas. Men så tager vi det med også. Men det med de store slanger, og det kan jo variere. Altså jeg plejer at sige 2 meter, og så kan du ellers bare gå op efter det, uanset om det er tæppepyton, om det er kongeboa,
om det er almindelige træbord, så tænderne de er bare lige lidt større på dem. Og ellers når vi kommer op i, det kan være, hvad skal vi sige, tigerpyserne. Hvad har vi mere, vi kan tage, som folk de må have lov at have derhjemme? Ja, der er mange forskellige ting. Nu kan jeg ikke lige huske, at hjernen den kører ikke så godt lige i tiden. Men lige så snart man er færdig med at fodre, så skal man virkelig tænke sig om. Altså smide et viskestykke, et håndklæde, et eller andet, smide det over hovedet, så de ved, og nu er det slut, inden man begynder at komme derind. Og det plejer jeg at være god til. Nogle dage, der virker det, at man smider viskestykke over, og den jeg plejer at tage, som jeg tog i dag, det var med tangen. Jeg plejer lige at sætte tangen omkring nakken, og så plejer jeg at slappe af, og så plejer jeg at få fat i, og så ellers sætte den tilbage i den terrarie. Men sådan gik det i dag. Men der kommer lidt billeder og videoer og noget, så kan I se lidt, hvor fornemmende det var, der har lavet balladen i dag, og så ellers lidt om de store slanger. Men det er okay, og der er også næste gang, jeg skal fodre de store slanger. Her ser I så Væsefred, og det var Væsefred, der havde fat i min hånd på det der tidspunkt. Det er en tigerpyton, og som sagt, så var den cirka omkring 3,5 meter lang, og så omkring 20 kilo. Her der er den i gang med at tage rot nummer 1, og det gik fint nok, og det gjorde det sådan set også med rot nummer 2. Det var mere, da den skulle have den store rot, mig, at det gik galt. Her ser vi den store tigerpyton. Den er 4,20 meter og vejer omkring 45-50 kilo. Normalvis så vil den få kaniner at spise, men jeg har simpelthen så mange store rotter, at jeg er nødt til at få nogle af dem fodret væk. Så de der tre store tigerpyton, det er ligesom at fylde en kloak, som I kan se her. Det ryger bare ned, som var det spaghetti, den fik at spise. Jeg skulle lige have Væsefred ud efter den har spist to rotter. Den var ikke helt færdig. Og det der, jeg siger, at man skal sætte ned og passe på, når man er i gang med at fodre slangerne. Fordi de er ikke altid helt enige om de er færdige. Den her gang, der gik det så godt, selvom andre ville sige, at det gik dårligt. Men lige nu, der var jeg altså alene. Så det er ikke altid lige nemt at få slå af igen.